Jeg hedder Malte, og jeg læser Global Business Informatics sammen med Imke og Elida og Konrad. Og vi er i gang med et gruppeprojekt, hvor vi undersøger en virksomheds muligheder for at implementere en business intelligence løsning i deres daglige arbejdsprocesser. Lige nu er vi i gang med at forberede, at vi skal ud og fremlægge vores endelige forslag til den her business intelligence løsning til vores projektfirma. Og vi skal derud lige om lidt her og vise dem, hvad vi har fundet frem til, vise dem, at hvad vi har set i deres eksisterende processer. Ud fra det har vi bygget en model for, hvordan vi ser de bedst mulige bevægelser frem efter. Og det vil vi anbefale til dem herude nu. Og så forhåbentlig kan de tage det med deres overvejelser, når de skal implementere den her løsning i løbet af det næste år her. Det er rigtig spændende at komme ud i de her virksomheder og få lov at arbejde med nogle kerneprocesser for dem også, som er rigtig, rigtig vigtige i deres daglige arbejdsgange. Og det er fedt, at man kan mærke, at man bliver en del af det her, og man kan rent faktisk ændre noget stort, kan man sige, i de virksomheder her. Global Business Informatics handler om at kunne forstå samspillet mellem mennesker og teknologi i virksomheder. Både fra et mere teknisk, IT-fokuseret perspektiv, men også fra et mere, kan man sige, blødere perspektiv, hvor man forstår, hvordan mennesker i dag har en meget vigtig rolle i rigtig mange processer, selvom IT hjælper med at underbygge de her processer, kan man sige. Så Global Business Informatics giver en de her værktøjer til at kunne gå ud i en virksomhed og forstå de her processer og anbefale forbedringer til processerne. Jeg er barista i Café Analog, og det er ingen hemmelighed, at vi kommer dagligt i Café Analog for at få vores daglige koffeinindsprøjtning. Fordi det er et must, når vi sidder herude i mange timer og skriver eksamensprojekter. Og det er jo der, man mødes med sine medstuderende.